kommer skolebussen. Så stiger alle ud. Så skal jeg vise jer, hvordan man striler en hest. Natasha, gider du hen strilen? Mange tusind tak. Skal du have? Så striler man på alle sine sider på hesten. Og husk, Halen, så henter du lige min sadel, tak. Mange tak. Så har jeg altså lægget sadel på, så henter jeg mit eget hovedtøj. Så jeg henter lige mit hovedtøj. Så skal I se, så rider jeg lige så fint. Så skal sadlen af, og så går vi ind og lærer noget i skolen. Og jeg skal lige tisse, så tager jeg toilettet, trækker jeg ud, så skal vi have